Du kan tjekke dit skriftlige arbejde med Vital. Oplæsning med Vital. Du placerer markøren der, hvor oplæsningen skal starte. Herefter trykker du på F10. Når du ønsker at afslutte oplæsningen, trykker du på F9. Tjek dit skriftlige arbejde med Vital. Her er en tekst med fejl, som Vital læser op, efterfulgt af den rettede tekst. Oplæsningstempo kan reguleres på temposkalaen ved den blå mand til højre. Vital der hjælper med at høre, om det har skrevet er OK. Du undgår så ordvendt omstilling. Oplæsertempoet kan reguleres på temposkyderen ved den blå mand til højre. Vital hjælper dig med at høre, om det du har skrevet er OK, så du undgår omvendt ordstilling. Når teksten læses op, er fejlene tydelige at høre, så du ved, hvad der skal rettes. Det er lettest for dig at rette teksten, hvis oplæsertempoet er lavt. Så kan du rette ordene et efter et. Oplæsningstempoet kan reguleres på temposkalaen ved den blå mand til højre. Ved den blå mand til venstre kan der vælges oplæserstemme. Du kan få hjælp til stavning med viseord. Se videoen om viseord.